er MC Music Gaming Danish. Jeg vil bare lige vise i dag, at hvordan jeg laver jeres egen skin på Minecraft. I skriver Skincraft. Der er et link, hvis I ikke kan finde ud af at skrive det, eller hvis der ikke er hurtigt så meget. Og så er det så den her, nogle gange, den her. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan det rigtig sådan fungerer. Godt. Jeg trykker på New Skin i går. Så kan du vælge, om du vil være en Minecraft-mand, eller om du vil være sådan en her, eller du vil være sådan her, eller om du vil være sådan en her, eller om du vil være en boy. Og godt, vi tager bare ham her, som jeg næsten nødt til at pleje. Okay. Det er godt, du trykker på New Layer, så trykker du der. Så trykker vi for eksempel på head, face, og så kan vi finde nogle øjne, for eksempel som den der, og så kan du se, de er ret store, men hvis du ikke gider have dem, så kan du gå ind igen, så kan du trykke på face. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde dem nogle bedre nogle. Okay, lige meget. Det er lige meget, hvordan det ser ud, det her. Det er godt. Lige se, om hvilken farve du vil have. For eksempel, nu tager jeg dem lige grøn. Så nu er den i grøn farve, men nu er den i grøn. Ja. Så der kan også gøre, eller sådan der. Eller sådan der. Det kommer bare til at se dumt ud. Godt. Den er sletter vi lige. Så kan vi så se, hvis du kan engelsk. Så tager vi bare lige noget hurtigt, noget tøj på. Ja, okay, godt. Det er bare lige noget hurtigt, noget vise. Ja, det var bare et lille hurtigt skin. Det kan godt være, det er grimt, men ja, det var faktisk det for den her film her. Så ja, jeg håber, I kan finde ud af det, og I kan bruge det til noget. Skriv og like, hvis I kan bruge det til noget. Og vi ses. Hej hej.